Så har du set det. Nu er det til at indføre det der med samtykkeerklæringer hjemme. Hvad? Jeg sagde, nu vil det til at indføre det der med samtykkeerklæring. Det er altså noget mærkeligt noget, synes du ikke? Hvad? Jeg siger, jeg synes, det er noget mærkeligt noget. Hvad for noget? Jamen, altså, man sådan skal give samtykke, før man, ikke? Før man hvad? Ja, altså, før man... Ja, du ved, ikke? Nej, jeg ved sgu ej. Hvad taler du om? Altså, før man... Altså, onsdag aften, du ved. Onsdag aften? Går til bridge, skal man nu have tilladelse til det? Nej, onsdag aften... I gamle dage, du ved. Nå. Nå, det. Synes du ikke også, det er noget mærkeligt noget? Jo, som mænd. Jeg kan bare ikke rigtig se, hvad det kommer også ved. Okay, det kan du sådan set have ret i. Tænk, hvis du skulle have spurgt mig hver gang. Og jeg skulle have givet samtykke. Så har vi nok hverken fået Bente eller Hugo. Ja. Jeg siger, så havde vi nok aldrig fået dem. Nej, sikkert ikke. Axel inde ved siden af, tror du, han spørger? Hvem? Ja, vores nabo Axel. Tror du, han får en samtykkeerklæring af Inge, inden det... Ja. Tænk, hvis du skulle spørge mig. Hvad? Tænk, hvis du skulle spørge mig nu. Hvad tror du så, jeg vil sige? Hvad du vil sige? Ja, hvor fanden skulle jeg vide det fra? Altså, hvad vil du sige om hvad? Hvis nu du skulle spørge mig om onsdag aften, hvad tror du så, jeg vil sige? Er du ikke gider at gå til bridge med jer? Nej, for helvede! Jeg snakker sgu da ikke om det åndssvage bridge. Jeg snakker om sex. Dampende, hede erotik. Jamen, bitten dog! Og du smider mig ned på gulvet og kaster dig over mig. Uden samtykkeerklæring eller noget som helst. Jeg tror lige, jeg går en meget lang tur med Balder. Så kan du køle af så længe. Hej, Axel. Så er han gået. Og samtykkeerklæringen ligger på natbordet.